Det der med, at man tager ud i skoven, har fundet det perfekte spot til at hænge sin hængekøje op. Og man har ikke forventet regn den her dag, men man tager sin fantastiske bog, begynder at lægge og læse i den, åh, det er fantastisk det her, og det er bare dejligt. Så begynder det at dryppe en lille smule. Og man tænker, nej, mit regntøj, det er Gore-Tex, det er super vandtæt, og det sagde manden i butikken, eller damen i butikken til mig, at det var bare det bedste af det bedste. Så begynder regnen så at komme, og man står her bagefter og er gennemblødt inde under tøjet. Hvorfor er man egentlig det? Eller så er du måske ude at vandre, eller bare gå den normale tur i parken, som du plejer. Måske i skoven, du går op ad en bark, og du har det bare sindssygt varmt. Puha. Det er simpelthen ikke til at holde ud, og du forstår det ikke, for du fik at vide, at din Gore-Tex-jakke, den var 100% åndbar, selvom den stadig var vandtæt. Men jeg skal fortælle dig en meget, meget vigtig ting. Da du købte din jakke, fik du måske en vaskeanvisning, og måske noget Grangers vask, eller noget fra Nick Wax. Det kommer lidt an på, hvilken butik du har købt dit Gore-Tex-produkt i, eller dit regnsætteprodukt i. Men i hvert fald, du kan finde en Grangers vaskeanvisning hernede i bunden, men jeg vil guide dig igennem, hvordan du vasker din jakke, hver 30. brugsdag, imponerer den for hver 60. brugsdag. Så når du har brugt den i 60 brugsdag, altså haft den på i 60 dage, ikke bare efter 2 måneder, men i 60 dage, så vasker du den med det her, og så imponerer du den med Grangers spray, eller du kan bruge sådan noget, hvor at det er blandet 2 i 1. Det fungerer også fint. Men vask hver 30. brugsdag. Så det du starter ud med, du kan se min jakke, den er en lille smule beskidt her bagpå. Du skal løsne alle snoringer, altså som for eksempel heroppe i nakken, så det er løst. Det hele skal være løst, nu når du vasker den. Og alle lynlås skal være lukket, så på Alfa S-væren, som du har her, der sidder sådan nogle knapper heroppe, så dem trykker du på, for at strukke godt ud. Det samme med indsøringen i bunden, det er også sådan nogle knapper, så der plejer jeg at tage og så bare hive ud sådan her, sådan så det bliver strammet godt ind. Husk at lukke lynlåsene under ærmerne. Og til allersidst lyner du din jakke, ligesom du vil, når du vil tage den på. Og så er den klar til at ryge ind. Mange vaskemaskiner har en imprægneringsvask, ellers så giver du den bare en fin vask med det her vaskemiddel eller vaskemiddel med imprægnering. Men den her, den er vandtæt stadig, og den har bare lidt problemer med åndbarheden. Så derfor så vil vi gerne vaske fedtpartiklerne ud af den her Gore-Tex-membran, så vi kan ånde i den igen. Det gør ikke, at den ikke er vandtæt mere, men det er det, du gør på hver 30. brugsdag. Der vasker du din jakke, sådan så at alle fedtpartiklerne forsvinder i den igen. De her Endura MC 500 waterproof mountainbikebukser, cykelbukser, hverdagsbukser, hvad end du vil kalde dem, jeg synes, de er fantastiske, fordi de er formsyde ned til sådan så, at din ben ikke kommer ind i kæden og sådan noget, men de er vanvittigt beskidte og har været brugt 60 brugsdag. Så det jeg gør, det er, at jeg piller bæltet ud, som jeg har, gør dem klar til at komme ind i vaskemaskinen, smider dem ind i vaskemaskinen, du kan sætte dem på en hurtig vask, eller hvis du er så heldig, at din vaskemaskine har en imponeringsvask, så sæt dem på det. Men sæt den på 40 grader, det varer ca. 30 minutter. Put noget Grangers skyllemiddel i, eller noget skyllemiddel uden enzymer i. Så er kluden her blevet ren, og jeg vil starte ud med at putte den her tørretromler, sådan så den bliver tør, for det er meget vigtigt, at du lige får tørret den godt igennem i tørretromleren. Giv den en små 40 minutter, alt efter hvilken tørretromler du har. Prøv lige på at få vinden til at falde lidt ned her. Men så er vi klar til imponering med det her Grangers Repeal Plus. Så det er imponering plus. Det jeg starter ud med her, det er at prøve at tøjre bukserne en gang. Og så åbn den, det er vigtigt, men så få lavet nogle strøg tæt på nedad, sådan så vi får dækket det hele godt ind. Imens bukserne selvfølgelig stadig er fugtige, tager dem direkte ud af vaskemaskinen, hvis de har brug for at blive imprægneret. Så skifter ned. De suger rigtig godt, dem her. Det betyder, at de har brug for det. Og så nu, når du har gjort det, så plejer jeg at tage sådan en fiberklud her, og så få tørt det godt ud, så det bliver gnidt godt ind i materialet på hele buksen eller jakken, som du nu end skal imprægnere. Så det bare ind til skattejakken. Og så er det jo bare lige at vente en 40 minutters tid, og så kan vi teste. Så er vi færdige med at imprægnere tøjet, og det begyndte faktisk at regne, men nu forsvandt regnen en lille smule. Men som du kan se her på mit ærme, så praller det fantastisk af på den her Gore-Tex-jakke.
Og bukserne er det også begyndt at prale rigtig, rigtig fint på. Så det er perfekt. Det var alt for den her gang. Hvis du kunne tænke dig flere tips og tricks ligesom det her, så husk at trykke på klokken og husk at abonnere. Der kommer en masse med bikepacking, tips til friluftsliv og hvad for noget grej, du måske skal vælge ifølge mig. Så vi kan ikke sige andet end, vi ses næste gang.